Den danske, tidligere sergeant Johnny Rasmussen, bedre kendt som Lille Johnny, er død. For 4 år siden var han den eneste overlevende i giftangrebet i Karachi i Pakistan, hvor 113 soldater omkom. Rapporter hævder, at Johnny var indblandet i terrorangrebet uden for Bangassou i RS Bandar i Centralafrika, hvor han omkom i eksplosionen. God aften. Borgerkrigen i Republika Serenissima Banda, en mikrostat i den tidligere Centralafrikanske Republik, er i de sidste måneder blusset op, følgende et terrorangreb mod en landsby kontrolleret af syndikalisterne uden for hovedstaden Bangassou. Johnny Rasmussen omkom under angrebet. Visse skeptikere har kommenteret på det faktum, at Rasmussen har været involveret i 2 separate giftangreb, men i Lille Johnnys hjemby, Esbjerg, er der intet andet end sympati at finde. Viggo Spandolini går væk fra flokken, tager ud af Storegade i Esbjerg på en våd aften sent i foråret. Han tænker på Lille Johnny, han sidst havde mødt for et halvt år siden. Han var Lille Johnnys ven, uanset hvad de sagde. De havde gået på gymnasiet sammen, og de havde hurtigt fundet ud af, at de hver var hinandens bedste chance, de havde for at komme igennem 3 år i B-klassen på Esbjerg Gymnasium. Det var Lille Johnny, der gjorde Viggo til den militærfanatiker han var. De havde drømt om at være værnepligtige sammen, men i sidste ende måtte Johnny tage afsted uden Viggo. Stationslægen kunne ikke med god samvittighed have sendt Viggo videre. Han drejer højre ned ad Sportsvej. Dengang knuste det ham. Han havde endelig fået en god ven og noget han kunne gå op i livet, men stationslægens afvisning var også en lille lettelse for Viggo. En lettelse, der en gang var blevet forstærket med de 113, og nu en anden gang med Lille Johnnys død. Men med lettelsen var der også en skam. Hans ven var død. Det eneste han kunne tænke på, var at det på et eller andet langt ud plan kunne have været ham. 113 af Johnnys venner døde dengang. Han vidste, at det helt sikkert havde været ham, hvis han havde fulgt med Lille Johnny i værnepligt. I årene efter Johnny kom hjem igen, efter hændelsen med de 113, havde Viggo ikke set meget til Johnny. Det havde ingen. Nogle gange var han ude af landet. En dag de 2 mødtes, sidste gang de så hinanden, fortalte Johnny lidt om, hvad han lavede. Jeg har endelig fundet noget. En uddannelse, hvor jeg kan lære noget, der egentlig er vigtigt. Og hvor jeg kan bruge min erfaring. Det er et sikkerhedsselskab. Så du skulle være vagt? Så du skulle på sådan en vagtuniversitet? Ikke rigtigt, nej. Mere lidt ligesom mit gamle job. En officeruddannelse hos en privat sikkerhedsorganisation. What, dude? Sådan ligesom en lejesoldat. Lidt blæret alligevel. Rolig. Sorry, er det sådan classified? Det kan man godt sige. Lille Johnny virkede ikke, som om han syntes, det var blæret. Det var et halvt år siden. Viggo når til gravpladsen på Norrup Kirkegård, han gik efter. Lille Johnnys mor. Hun var død, efter Johnny sidst havde været i Danmark. Sidst hende og Viggo snakkede sammen, havde hun sagt, at hun vidste, Johnny var der, hvor han ville være. Dette var mærkeligt af 2 grunde. En var, at Johnnys mor aldrig sagde den slags. Hun havde altid været imod Johnnys fascination af forsvaret. En anden grund var, at Johnny efter alt de kunne gætte, sad i en jungle i et fjernt land og sultede og stirrede på en død radiomodtager. Lyttede til den ildevarslende klukken i trætoppen omkring ham. Lille
Johnnys mund er fuld af blod, fordi Lille Johnny bed en mand. Lille Johnny var syg i hovedet. Helt Lille Johnnys liv havde han gået og troet, at krig kunne gøre en mand stor. Det Lille Johnny forstod var krig, ikke ord, kun ødelæggelse og våben. Men på trods af det stod min dør altid åben. For Lille Johnny, han var sgu egentlig god nok. Du skal ikke gå og tro, at Lille Johnny han pludselig bare kunne gå amok. Uden god grund og en klap, han skal sprutte som en god bund. Men han først kom i gang, skulle du bare passe på Lille Johnnys mund. Han var en kriger. Hver del af hans krop var formet til at dræbe. Militæret havde separate filer for Johnnys over- og underkæbe. I slagmarkens hvem og hvem kendte alle Lille Johnnys navn. Han havde tatoveret tællemærker på hans venstre motherfucking inderarm. Og på 1,95 meter var Lille Johnny ikke så lille. Som om han var vokset 1 centimeter for hvert confirmed kill. Sølv i himlens blå. Mors lille Johnny er mor. Maskinen lander, den lander så tungt. Maskinen lander tungt på hjemmets jord. Johnny gå, for Johnny er guld. Johnny ligger for din fod. Lad Johnny gå, for Johnny er guld. Johnnys mund er fuld af blod. Sidste gang jeg hørte fra Lille Johnny var et halvt år siden. Han sagde, jeg har ændret mig, jeg skal væk herfra hele tiden. Han var ude af sig selv, eller mere end han plejede at være. Først troede jeg bare, han mente, at han skulle tilbage i hæren. Men så, 6 måneder senere, var der et oprør i de centralafrikanske stater. Og der var proxykrig med droneangreb og verdens hårdeste lejesoldater. En af dem var en dansker, kaptajn over en eskadron. De sagde, han var en krigsforbryder, startede en revolution og brugte den til at udrydde en hel by med et giftangreb, så fjenden kunne vinde. Og han stak af i en pansret mandskabsvogn. Men vognen blev beskudt af et jord-til-jord-missil, og der lød et kæmpe brag, da missilet ramte hans bil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på, men jeg tror på Lille Johnny. Johnny er stadig en mand med for meget sjæl og for meget ånd i til at forråde hans egen drenge til Johnnys egen fordel. De tror, de fandt hans liv, men jeg tror, at Lille Johnny er, hvor han vil. Plukker dig fra træet, de plukker dig som frugt. Hænger dig i vinden som en fugl. De skyder, mens du løber, Lille Johnny, de skyder dig i flugt. Lille Johnny, de skyder, mens du løber mod dit skjul. Johnny gå, for Johnny er guld. Johnny ligger for din fod. Lad Johnny gå, for Johnny er guld. Johnnys mund er fuld af blod. Sprendolini sidder i toget over Storebælt. Han er på vej hjem fra sit familiebesøg i Esbjerg. Ud af vinduet ser han et stort helikopter flyve vestpå. En Merlin. Et gammelt skrog. Var det en øvelse? Viggo fulgte med i den slags, men han havde ikke hørt noget om, hvad denne EH-101 lavede her i bæltet. Af en eller anden grund gav helikopteren Viggo en ubehagelig mavefornemmelse. Den samme fornemmelse, som han gav ham. Som pur ung jyde, der i forvejen var lidt introvert, havde han ikke haft nogen nemme år i København. Han havde læst på DTU, mens Johnny havde læst Gud ved hvor. Viggo vaklede sig vej igennem sin ingeniøruddannelse med røven i vandskorpen. Og hvad angår hans økonomiske situation, må hans røv siges for længst at være sunket langt dybere end vandskorpen. Det var nok det, der var grunden til mavefornemmelsen i virkeligheden. Han havde udviklet en gamblingafhængighed. Specifikt oddsede han på e-sport og hændelsesvis på almindelig sport, når der var nogle gode dogs eller en chillen late line. Hans interesse i gaming og e-sport var en ting, han kunne få en form for venner med. På hans uddannelse, men mere på nettet. Hasardspillet var gået så vidt, at han ikke længere gjorde det igennem kommercielle bookmakers. Han havde på det sidste fundet sin egen private bookie. En mand, der kaldte sig Udgårdsloke. Der garanteret havde rockerforbindelser og alverdens grimme ting, han kunne gøre mod Sprendolini.
Ingen vidste, hvad Udgårdsloges rigtige navn var. Ingen vidste, hvor han kom fra. Han talte flydende dansk, men han foretrækker at tale engelsk. Som regel med en let accent, der var svær at placere. En flamboyant herre, der var svær at tage seriøst. Men hans stilling nødvendiggjorde at blive taget seriøst. Folk, der opkalder ting efter nordisk mytologi, mener det som regel rimelig seriøst. Denne nye tilstedeværelse i Sprindolinis liv var skyld i en signifikant tilvækst til hans gæld. Ikke mindst takket være et bet, hvor Viggo havde kommet til at skrive den forkerte kode i en besked til Udgårdsloge og havde mistet en gevaldig sum. Penge, der ellers ville have hjulpet hans gæld et godt stykke i den rigtige retning. Han havde straks prøvet at skrive og ændre hans valg, men bordet fangede. Sådan var Udgårdsloge. Han havde prøvet at finde en billig coach, der ville hjælpe ham med at få styr på sin finansielle situation. Så han fandt den af opslagene på Craigslist, der så mindst shady ud. De skulle mødes ved udkanten af bebyggelsen på Amager, ved metroens sidste stationer før lufthavnen, hvor fårene græsser blot et par 100 meter fra monolitiske glaspolyhedrer, der huser nogle af de mest velhavende folk på øen. Viggo sidder og kigger på nogle får. Før det havde han kigget ind af de meget store og gennemsigtige vinduer i 8-tallet, ind i folks stuer. En marcipanfarvet Tesla med elfenbenshvid panelering kommer kørende af sig selv. Det måtte være coachen. Han så sgu fancy ud for at være et Craigslist-fund. Ud af den konditorifarvede bil stiger det menneske Sprindolini havde mindst brug for at se. Hans kreditor, hans bookmaker, Udgårdsloge. Denne mand havde frækheden til at tage penge for at hjælpe Viggo med at afbetale den gæld, Viggo skylder ham. Sådan var Udgårdsloge igen. Han er en mand, der ved, hvad han laver. Han er der på stedet til den rigtige tid, og du kan altid være sikker på, at han er til stede, når noget fucker op. Du ved, at noget er galt, når han svinger lidt med armen, når han går ned på gaden, og ser den anden vej, når du ser ham ud på staden. Og du kan være sikker på, at han kan gøre rede for, hvor han var hvornår. Det nytter ikke at vide, for han har altid relevant dokumentation, og hans talestrøm er elegant. Hans intonation gør, du glemmer, hvad I snakkede om. Din hjerte, den bliver helt tom. Nå, men jeg skulle også videre, lad mig lige se at komme udenom. Han går under navnet Njørler Totep, et rip-off fra Lovecraft, men vent, han har to til. Det andet er hans kælenavn, Don Quixote. Damerne kalder ham det, så lad være med at bruge det. Det sidste er et jættenavn fra mytologien. Den snedigste af jætterne fik Loke og Thor til at ryste i deres bukser og gøre sig selv til grin. Det er ham, de kalder Udgårdsloge. Ingen ved, hvad hans rigtige navn er, men alle ved, hvem den rigtige den er. Han er fuldt gental, du kan tro det. Han er mester Udgårdsloge. Han ved dig intet ondt, men han ved dig intet godt heller. Tag det ikke så tungt, når han pludselig bryder op med dig, eller tæller pengesedler, når du hoster op med det, eller sætter penge på. Bedre på det modsatte hold, du kom til at sige, som du lige satte alle dine penge på. Han er det, man kan kalde plattenslager, knudpels, spasmager. Du siger, at du ikke gider alt det her stads mere. 2 dage senere sidder du på Amager, venter på en bil, du skulle mødes med ham her, som du har hørt måske vil kunne hjælpe dig med at komme af med noget af den gæld der. Så kommer bilen, den kører af sig selv. What? På passagersædet djævlen selv. Fuck, det var ham igen. Udgårdsloge. Gør det, han er allermest god til. Alle ved, hvad hans rigtige navn er, men alle ved, hvem den rigtige den er. Han er fuldt ventral, du kan tro det. Han er mester Udgårdsloge. Living by the mantra of money talks, loving by the motto of money fucks. Started on the internet selling funny mugs, had some dark days doing the funny drugs. But then came epiphany on the sunny rocks, off the coast of Bahamas, face to face with the lady luck. Saved by the swimming pigs, it's fucking true, look it up. And now I'm reformed and instead of always looking up, I look straight ahead, never backing off. Always play to win, I use a Kalashnikov for Russian roulette, I know that it won't go off. I'm like Gladstone Gander, not even fucking showing off. Know that I always will know what you're thinking of. Fear that I feel what you fear. Hear that I always will hear what you say and stop. Oh, I think something more important just came up.
dage senere, en aften, hvor Viggo kom hjem til sin lejlighed, fandt han et postkort skubbet ind under dørsprækken. Det var et billede af Rytterknægten, et berømt tårn midt i Almindingen på Bornholm. På bagsiden stod der blot: Du skal ikke tænke på gælden længere. Held og lykke fremover. Hilsen Udgårdsloke. For sådan var Udgårdsloke også.